Og jeg har fundet noget, der hedder Google Maps. Vi skal bare hurtigt ind, og så have fat i nøglerne til bilen. Bilen, ja. Men Thomas' fortid i mente, så er det vel ikke så heldigt. Nej, det er godt nok galt der. Jørgen! Thomas! Bilen! Kan du køre bil?
Nej. Er det ikke bedre, hvis vi tager ud og leder efter Thomas, i stedet for bare at sidde her og vente på, at han kommer hjem? Nå, vi ved jo ikke, hvor han er henne. Og nu sidder jeg lige så godt her i sofa. Er det ikke et fint kalenderlys, han har stående derovre? Det er et, jeg har givet ham, så det rigtig kan stå og brænde. Ja, det kan vel. Kør 11 km og derefter drej til venstre. Hvem sagde det? Det er bare GPS'en, så vi kan finde vej. GPS? Nu har jeg altså ondt i min hånd. Du slår ellers en ret prober næve efterhånden, Balthasar. Jeg har bare fået nok af den mand. Dame. Mand. Dame? Det er altså en mand. Kender du hende? Nej, Er det din far? nej. Jeg har ikke nogen forældre. Jeg fandt den her inde i huset. Det ligner altså dig. Jeg fandt altså den her inde ved hende. Ja, hende der. Det er der. Hvad er det for Du noget? kan da Hvad er sige, det for det er noget, det dig. her? Kan du svare mig på, hvad det er? Det ligner med Hvorfor briller beskriver og det? med- Hvem? og med næsen, og der er- Altså, det er jo i detaljer, der står nærmest. Vi går spise til Hvis det morgenmad, ikke skulle være dig, hvem skulle så være? Jeg spørger bare, så skal det være Ben Mining. Jeg synes altså ikke, at det her er Ben Mining. Jeg spiser dadler. Dadler. Handicappet. Det må du da vide af. Forstår du? Det her er taget direkte ud af livet. Jeg føler mig selv realistisk. Er jeg ørkenens Kim Kardashian? Er jeg ørkenens Kim Kardashian? Det er det, jeg spørger. Vi kunne også ransage hele hans lejlighed, indtil han kommer tilbage. Hvor skal vi starte? Hans computer. Der skal nok være noget rigtig snavs på den her. Skal du bare se. Nu tror jeg, vi ved, hvor han er henne af. Hvad er det med Balthasars trang til at slå den krølhårede mand? Kan udlejeren Thomas' kode, eller har han glemt at låse? Og hedder den krølhårede mand Jørgen? Følg med i morgen. Tilgiv mig, Lorenz. Du må tilgive mig. Lorenz.